Hey folks, jeg tænkte det var på tide med en lille update hernede fra Treppendorf, hvor tingene går slag i slag. Der er hyggeligt hernede, der er god stemning, og min træner Olli fra Finland er så finsk som de kan blive. Super tør humor, mega sød og god til at undervise i de forskellige discipliner hernede. Der er noget at få styr på, må man sige, og de tager altså opgaven rigtig, rigtig seriøst. Som kundesupporter, der er vi firmaets ansigt udadtil. Det er os, der repræsenterer firmaet, og det tager man uhyggeligt alvorligt. Så der er ingen smalle steder, og jeg bliver ikke sat ud i søen, før at man er ret sikker på, at jeg ved, hvad jeg laver. Så det er ret fedt. Når det er så sagt, så er der selvfølgelig en lille smule kedeligt hernede, fordi der er altså 140 indbyggere i Treppendorf, og der er langt alle steder hen. Heldigvis har jeg en cykel hernede, eller lejet en cykel af hotelfatter hernede, og har været rundt i området, og så tænker jeg, at det måske var en god idé lige at klippe en lille video sammen, så I kan følge med. Jeg har været i Bamberg på cykel, og jeg har været i Schlüsselfeld og forskellige andre steder. Så jeg håber, I har lyst til at se med her, og så ses vi, når vi ses. Approximately 10 hours later. På cykeltur i det sydtyske. Det er rimelig sindssygt. Jeg står midt i en pløjemark. Bogstaveligt talt, det er det faktisk ikke engang. Det er ikke nogen pløjemark det her. Det er sådan en vildmark af en slags, der venter på nye crops. Jeg vil se hele vejen rundt. 360 grader. Mark og skov. Det her, det er simpelthen en vej. Og det er en vej, der er ført ind i Google Maps. Så når man tror, at det kan ikke passe, jeg skal ned ad den her vej, der ikke er en vej, så skal man bare stole på Google Maps hernede. Det er rimelig sindssygt. 2000 years later.
Ja, altså når det så er sagt det der med, at man skal stole på Google, så sker der altså fra tid til anden det, at man bliver lidt ind af en vej, der måske engang har været det, men måske ikke rigtig så meget mere, fordi den ikke er blevet ryddet så meget på det seneste. Herfremme, der ligger for eksempel en træstamme, men altså, ja, tværs over det hele. Altså, jeg er på rette spor, så den er god nok. Man skal stole på lortet, men lad være med at køre om natten. Nå, godt 3,5 kilometer fra hjem, der er pedalen gået i selvsving. Så man kan se, så er der sket et eller andet der undervejs. Så det bliver gåtur herfra og hjem. Men det er fair nok. Det er kun 3,5 kilometer. Og så får man nyt landskabet. One eternity later. I Tyskland der har man indført nogle mere lempelige regler for privat solcellebrug. Det betyder, at man rigtig mange steder, f.eks. som her, finder rigtig mange solceller på tage og i haver og rundt omkring. Fordi man rent faktisk får penge tilbage fra staten eller amtet, hvis man producerer mere strøm, end man bruger. Så det er meget fordelagtigt, og det er noget, vi kan lære af i Danmark. Der er nogle meget mere stramme og irriterende regler i Danmark for, hvordan private må bruge solcelleanlæg, på trods af, at vi bryster os at være så grønne. Men hernede, der fandt jeg lige tilfældigt over et par steder igen her. Det er stort set halvdelen af husene hernede, som har egen solcelleanlæg, og det kunne vi sgu godt lære noget af i Danmark. Okay, nogle Vegas-fire er det ikke, men points for effort alligevel. Jeg tror, jeg forleden bemærkede, at jeg måske havde fundet verdens mindste, sødeste kirke, men jeg tror, jeg har nu. Det bliver altså ikke meget mere nuttet. Så er vi landet i Schrappach, intet mindre, som er en forsvindende lille landsby, og som alle andre små, forsvindende små landsbyer hernede, så har den selvfølgelig også en kirke. Og når vi snakker små og nuttet, så tror jeg, at vi har fundet en venner indtil nu i hvert fald. Det er lidt sølle, men cute, det er den dog. Apropos grøn energi, jeg tror aldrig helt, jeg har været så tæt på en af de her mellemstore, er det jo faktisk kun møller her. Der står lige et par stykker her i det åbne landskab, og der er også nogle længere ude. Og nogle endnu større helt nede for enden. Det kan nok være svært at se på filmen her, men det er altså sådan rimelig imponerende, når man kommer tæt på de her sataner. Altså ideen om, at de skulle larme, den ved jeg ikke, hvor folk har fra. Det siger ikke rigtig noget, de her i hvert fald.
Aschbach, der har de en lidt mere imponerende kirke. Stadigvæk en baby, men noget mere imposant, må man sige. Og her er også et denkmal til de to faldne, hedder det vist, ved de to verdenskrige. Ned til det lokale gadekær. Og det er vejen, jeg kom ind af heroppe fra en ret vild bakke, jeg først måtte op af og så ned af igen. Så man kommer kørende stejlt ned i Ansbach her. Som så mange andre steder hernede om lørdagen, så er det lukket. Jeg har tænkt mig at køre til Skysselfeldt, spise noget mad dernede. Der var så hyggeligt, så jeg tænkte, at der skal